What? Du sender aldrig mig blomster igen. Du sender aldrig mig blomster igen. Nicky, han har pranket mig. Det her, det er ikke bare en normal form for prank, fordi jeg fik faktisk mega, mega nøje på her. Hul op som mig. Nicky, han så det på Facebook, at Nicky og jeg, vi havde et års dag sammen. Og derfor der besluttede jeg simpelthen for at købe blomster til mig. Dem her. Så tænker jeg højst sygt alle sammen. Åh, han har købt blomster til udsigt. Det ville også være meget fint, hvis han bare havde gjort det og skrevet hilsen Nicky på kortet. Men det gjorde han ikke. Og den der. Hey, hvad så? Har du sendt mig en blomster? Blomster? Ja. Du sendte mig. Ja, er det dig? Ja, det er mig. Er det så nemt at gennemskue, det er mig? Jeg modtog de her blomster om morgenen, og det var lige inden jeg skulle ud af døren, og så stod det her i kortet. Jeg læste kortet. For det første var der den her giraf på. Så står der. Kære Alexander, tak for forleden nat, din frække fyr. Kærlig hilsen, Jørgen. Så skal jeg gå en hel dag og tænke over, hvem fanden Jørgen er. Jeg kunne virkelig grine ud, hvor jeg havde nøje på. Jeg troede bare, at verden skulle til at gå under, fordi jeg havde fået en besked fra Jørgen. Ja, hvad nu hvis, at der var en anden Alexander, som havde været sammen med en, der hed Jørgen, og så skulle jeg til konsekvensen for det ved at få blomsterne fra ham. Efter jeg havde gået 7 timer, 8 timer, var sammen med Pjarn, haft mega nøje på, og sagt det til min Pjarn hver eneste sekund, og nærmest udlagt vores dag på det. Skrivet til Anna. Hvem tror du det er? Anna skriver. Tror det er Nicky. Så gør hele verden bare mening for mig. My ladies and gentlemen. Nicky har pranket mig. Nicky har fået mig til at have det rigtig dårligt i nogle timer. Derfor tænkte jeg, Nicky, lille søde Nicky Nusse. Du skal prankes. Derfor har jeg gjort flere ting, og det her, det kommer også til at ydmyge mig selv lidt, nu hvor jeg skal ind og hente den her ting, som jeg har købt. Men jeg ringede til Simon, Placeman 1, lige med det samme. Så sagde jeg til Flammy, du bor over omkring Nicky. Vil du hjælpe mig med at prank ham? Nicky, han har begyndt at døje lidt med fans, som kommer til hans hus. Og det synes jeg er lige sjovt. Det synes jeg, det er rigtig sjovt. Eller det skal man lade være med. Stop. Og derfor synes jeg, det kunne være sjovt, at lige før jeg tager over til Nicky i dag, for jeg faktisk skal over til ham alligevel. Så henter jeg lige Simon, sætter ham af lidt før, vi smutter Toys R Us lige om lidt, køber en masse vandballoner og køber noget slim eller et eller andet, vi kan putte ned i de her vandballoner. Og Simon skal kaste på hans hus. Ligger et brev foran døren, hvor der står, er de største fan. Sådan nogle ting, vi skal freak ham virkelig meget ud. Bare ligesom at lægge plaster på sår. Fordi jeg ved godt, det er måske lidt krænende, og han skal gå have nøjer på, i hvert fald lige omkring 10 minutter. Derfor, for ligesom at putte plaster på såret, har jeg bestilt ham en kage. Vi har jo et års dag, Nicky og jeg. Men når man ser de her billeder, der er på kagen, så ligner det ikke, at det er fordi, vi er venner. Det ligner, fordi vi er rigtig, rigtig meget kærester. Mest af alt, fordi der er nogle upassende billeder. Den her kage skal jeg ind og hente. Okay, den her prank er mere eller mindre rigtig led. Jeg ledte rigtig længe efter noget maling, som jeg var sikker på kunne blive vasket af. Det, der skal ske, det er, at jeg har købt det her maling. Jeg håber, at det kan vaske sådan her maler. Så i hvert fald washable på den. Så vi håber, at det her det kan lade sig gøre. Det har jeg købt 3 af. Så har jeg købt vandballoner. Wow, hej. Okay. Så malingen skal fyldes i, og så skal de kastes på hans hus, mens Simon han løber fra huset. Kæft, jeg er glad for, at jeg har overvågning, mand. Det har Nicky ikke. Oh yeah, guys, currently on my way to the bottom. Okay, kagen var grineren at hente, tror jeg. De sagde til mig, bare rolig. Der er mange, der henter akavede kager. Nu har jeg købt 30 studenterbrød. Nicky, du skal appreciate, at jeg har købt 30 studenterbrød til dig og mig. Vi er med Simon lige om lidt! Det er mig. Jeg tænker, jeg skriver til dig. Nu er der fri bane, nu er der ikke fri bane. Så ser jeg, hvor langt vi kan trække den, og hvor mange balloner vi kan få kastet. Jeg tror, han får mega nøje på, så du skal nok løbe rigtig langt hver gang. Fordi jeg kunne forestille mig, at han godt går ud og lede. Han tager battet frem, og så kan man bare mokke mig. Ja, jeg gør. Vloggen har ikke set kagen endnu. Den er fed. Man kan spise det der. Er det ikke fedt? Nu har jeg taget vandballonen ned over. Nej. Lækker lyd. Ej. Fyld med maling lige nu. Jamen hvis du binder den, tror du så ikke bare den bounce væk fra vinduet? Måske. Så bliver det akavet. Og det er svært. Det er mega slippy. Hvor mange balloner vil du lave? 20. Jeg tænker, vi laver 3 eller noget, Max. Ja, okay. Ej. Okay, det her kommer ikke til at ske. Jeg har ikke gennemtænkt det her godt nok. Så det vi gør i stedet for, er, at vi håber på, at han har rullet ned i stuen, hvilket han rigtig tit har. Måske så meget her i sommeren, normalt har. Så vil vi have Simon til at gå hen og overspray hans vindue. Hvis han ikke har lukket, har vi den her, som jeg har spist sandwich i, som vi fylder med maling. Det burde kunne lade sig gøre, at den rammer roden hårdt nok. Så hvis døren er lukket derhen, ikke? Kunne det være fedt, hvis du gik hen, efter du har sprayet roden. Du skal selvfølgelig lægge den der på trappen først, og så bare bank på, og så bare løb. Det er nøjeren, det kan kun fejle det her. Lad os til at sætte Simon af. Nicky, det kører bag os. Nej, kører Honda. Jeg håber, jeg ikke, nej, det ville være surt. Han bor der, du ved godt, hvor han bor. Okay, held og lykke, Simon. Tak. Jeg skriver til dig, jeg holder dig informed. Gør det. Jeg vil gerne have 2. Værsgo. Åh, det rimer. Hej. Hvad Simon ikke ved, er altså, at det er en dobbelt prank på ham. Det er det herværk, og derfor bliver han meldt til politiet. Okay. Nu er det 5 minutter. Som om vi flokker op.
Hey. Rui. Hej. Hvad så? Hey. Den dufter ud af med hvidløg. Ja, jeg lige lavet hvidløg. Har du lige lavet hvidløg? Ja. Hvidløg. Ja, det kan jeg godt lide. Det er banket lige præcis som nogle unge knægter, der lige har været og banket på helt vildt. Jeg så, at der var tre børn derude. Ja, har de set det? Jeg tror ikke, de så mig, men jeg så dem. Har der været tre børn? Ja, det, ved du hvad, altså det har været vanvittigt. Altså, hvad så? De sidste tre uger, mand. Der, jeg ved ikke, der er bare så mange, der har fundet ud af, hvor jeg bor efterhånden. Kommer og banker på, kravler ind i haven og har smidt en masse væk allerede. Så det var helt rigtigt, hvad du sagde. Det blev kun værre. Det er det, jeg sagde til dig. Men jeg sagde det. Ja. Noget værre noget. Men det synes, at de griner bare voldt meget. Ja, men de er bare nysgerrige og glæder hele tiden til nogle andre. Om, at jeg bor her, ikke? Ja. Og jeg er sådan lidt at komme hen til noget, og jeg... Hvad så? Lang køkken. Men ellers selv, ja, jeg kom fra Kolding. Jeg var nede og hente min nye merch. Som du selv står for nu. Som jeg selv, eller min mor kommer til at sende, ikke? Hvad fanden er du i gang med at lave? Var det der Kasper også til? Ja. Jeg er sgu ikke blevet helt færdig. Det... Really? Er det børn? Jeg synes nok, jeg kan høre sådan en børnestemme. Jeg åbner noget, jeg gider ikke. Nej, det er værd. De vælger der aldrig noget. De står bare sådan. Nej, bare lad dem være. Lad dem være, Lys. Det er bedre at lade dem være. Helt ærligt. Jeg sige, skal f***. Ja. Seriøst? Ja. Men det er fordi, du var filmet ude foran dit hus. Det er derfor. Nej, altså ikke rigtigt. Den der dreng der så dig, dengang vi optog her. Kan du huske det? Mm-hmm. Det var, vi optog musikvideo. Ja, det er det er ham, mand. Han har bare spread the record over. Jeg lavede en video ligesom dig på et tidspunkt. Simon kameraet her. Jeg sidder bag ved en hæk lige nu, fordi jeg skal have det her maling op i den her bøtte-lytte. Der har lige været børn dernede, så jeg skal være lidt stille. Føler mig som 12-årig igen. Lækkert. Vi har malingen klar. Let's go. Hej mor. Hej, er så er det bare væk. Okay. Så er det væk. Kaster de ikke noget på din rode? Nej. Hvad siger du? Kaster de ikke noget på din rode? Sikkert. Her er jeg ikke noget. Lige kig. What the f***? Det er et dårligt stil. Han har lige kastet maling på dit hus. Er det maling? Det ligner mig. Hvad fanden skulle det ellers være? Det ligger en yoghurtdåse ved siden af. Seriøst? Han kaster yoghurt på dit hus. Magter det ikke lige nu. Okay. Hvad f*** skete der lige for de børn der? Nå, det er ikke det. Det er nok stadig ikke en god idé at gå ud, vel? Ved jeg ikke. Så gør det. Må jeg vlogge det? Der er børn, der kaster ting på hans rode. Drenge, det er jer, der har kastet yoghurt herude. Nej, det er det ikke. What? Det lover jeg faktisk. Ved du, hvem det er? Nej. Man kommer ikke til andre folks hus, hva'? Nej. Nej. Ved du, hvem du er? Nej, du er langt hernede. Lugter kraft med mening. Snæk gulerod. Hvad? Hvad? Drenge, der vil have min opmærksomhed og kaster mening. Ikke? De har også lagt slik foran. De har lagt slik ud på vejen. Værsgo. Rolig. Jamen, okay. For at gøre op for malingen, eller hvad? Jeg synes, lad være med at komme med folks hus. Det er ikke okay. Tak. Ja, jamen. Hør på Alexander. Jeg skulle nødt til lige at gå ned og købe sådan et mundstykke der. Okay. Jeg har til gengæld lavet gang i en rømme over for dig. Hvad? Det er maling der. Ja. Simon! Det er en prank! Bro! Det er en prank! Du sender aldrig mig blomster igen! Du sender aldrig mig blomster igen! Fuck man, er det ikke maling? Det er maling. Det er maling. Men det er maling, der du kan vaske af direkte. Jeg har haft det på fingrene, du ikke ser haft det på fingrene. Man. Ej, jeg troede lige, at jeg havde de mest sindssyge fans udenfor, mand. Det vilde var, Simon, der var børn, der gik og bankede på ude. Jo, der var. Og de har provokeret de børn der, ikke? Ja, ja. Det var bare perfekt timing, det er sindssygt. Og så er det derfor, du vil have, at jeg skal pause videoen, når vi skal gøre noget nu. Jeg tænkte på, at jeg magtede det sgu da ikke nu. Ej, for i dag. Der fik jeg dig, mand. Ikke, Simon. Der står worshipable. Ej, det gør mig glad. Seriøst, det var så svært at filme indenfor, altså inde ved dig. Det var som om, du sad og kiggede på kameraet hele tiden. Jamen, jeg synes også godt, jeg synes, du vloggede de mærkeligste ting. Hvad du filmer op i loftet for nu? Og sådan ting. Ej, f***. Kæft, hvor er jeg blank lige nu, mand. Tilfælde. Simon. Så har vi den fine lille overraskelse. God bedre. Jeg købte en undskyld. Fordi jeg vidste, jeg ville prank dig, så jeg købte en undskyld. Seriøst? Vi har været sammen et år nu. Mm. Jeg elsker dig. Den eneste grund til, at jeg lige vil prank dig, det var fordi, at du var et svin over for mig. For jeg gik med nøje på i 6 timer. Men jeg fik blomster. Så jeg tænkte, nu har jeg givet dig nøje på 5 minutter. Og vil gerne takke dig for et godt år. Det er en kage, Nicky.
Okay, det er genialt. Nu har jeg haft gode minder der. Ja, ikke? Så det ske. Også længe siden, vi har været bad sammen, synes jeg. Ja. Seriøst? Så har du lige hentet Simon. Jeg hentede det, Simon. Mit hjerte pumpede virkelig. Pisse sur, mand. Timing med børn. Det virker totalt opsat og planlagt, men der er legit børn, der kommer og irriterer dig. Du har ikke hyret børn også. Nej, jeg har ikke. Så det var bare totalt. Det er den sindssygste timing, jeg nogensinde har set. Jeg kunne bare høre dem udenfor, de snakker sådan, der er nogen, der har lavet en prank på Nicky. Man er nice. Jeg tror det. Prankste slut nu. Der er faktisk lort i kagen. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like, subscribe, hvis I ikke også lige over at tjekke Nikis video, fordi han prankede ligesom mig først, som ligesom triggede den her video. Så tusind tak, fordi I så med, vi ses. Nu skal jeg sige, at det er papir, I står og spiser. Prank!